Hvis jeg må have lov at forstyrre, så er vi nået til det punkt på aftenen, som alle har glædet sig til. Netop et 10 års jubilæum. Det er noget. Et 10 års jubilæum, hvor vi sammen med Berlingske Tidende uddeler læsernes bogpris. Det har været et fantastisk samarbejde. Vi kan endda sige, at vi har fået en ny sponsor på, Saxo.com, som har gjort, der blev klappet over hos Saxo, som har gjort, at prisen nu er oppe på 100.000. Ja, det er meget godt. Det er meget godt. Det særlige ved prisen er jo, at det er læserne, der har kåret prismodtageren. Og jeg ved, at mange af jer har siddet og glædet sig, ja, til at høre Jens Andersen. Han laver en kanonmotiveret, engageret tale. Jeg har lovet at sige, at jeg måtte ikke lægge for hårdt op, og det har jeg så heller ikke gjort. Jens, du er hjertelig velkommen herop. Ja, skal vi lige have det lidt ned i menneskehøjde? Ej, var I langt væk i år. Men se, om jeg kan nå jer alligevel. Som Vagn lige antydede, så skete der det for 10 år siden, at Danmarks Biblioteksforening og Berlingske fik en rigtig god idé. Man ville søsætte en ny litteraturpris, der skulle afspejle den bredde og dybde, man finder ude på hylderne i de danske folkebiblioteker og i Berlingskes spalter. I 10 år har vi nu sammen nomineret 100 danske bøger af høj standard og i mange forskellige afskygninger. Romaner, historiske bøger, digtsamlinger, børnebøger, krimier, biografier, debatbøger, essays, ja, sågar en dansk gendigtning af Koranen har der været plads til inden for rammerne af læsernes bogpris. I samme 10 år er stemmetallet stort set kun gået en vej opad. Også i år har mere end 10.000 danskere været inde at stemme. Godt hjulpet på vej af Saxo.com, der er litteraturprisens nye medsponsor, og litteratursiden.dk, som igen i år har været en kreativ medspiller. Men til syvende og sidst skyldes det flotte stemmetal, den imponerende vifte af nominerede værker og forfattere, anført af den overbevisende og klare vinder af læsernes bogpris 2013, Christian Jungersen. Jungersen var en meget klar vinder med Kim Leine, Jens Henrik Jensen, Jakob Martin Strid og Naja Marie Eitz på de følgende pladser. Man forstår godt, at så mange berlingske læsere, lånere ude på landets biblioteker, bogkøbere på Saxo.com og brugere af litteratursiden.dk har stemt på Du forsvinder. I modsætning til meget andet i tidens skønlitteratur, man som læser flyver igennem og glemmer alt for hurtigt efter sidste side er vendt, så bliver Jungersens roman siddende inde i en, som en, jeg havde nær sagt, skjult hjerneskade. Plottet er originalt, gennemtænkt. Handlingen hele tiden i skred, monologer og dialoger en stilistisk nydelse, og hele den neurofilosofiske diskussion er både dristig og ambitiøs. Ligesom bogens slutning er en provokation, der sætter en ny standard for, hvordan en dansk bestsellerroman bør ende. Dertil skal lægges en visuel, fiktiv dokumentation, der aldrig før i dansk skønlitteratur er set så godt og grundigt gennemført. 30 helsides
eller flersides fotos af forskellige opdigtede dokumenter, parcelhuskulisser, aviser, tidsskriftartikler, kærestebreve, kvitteringer, e-mails og sms-beskeder. Ja, selv tegninger af alternative samlejestillinger for apopleksiramte diverteres læseren med. Samt et par højpandede sider fra et opdigtet kulturtidsskrift ved navn Robotnik. En artikel, hvor gamle dages psykologiske roman lægges i graven, og hvor det hævdes, at vor tids roman- og manuskriptforfattere skriver bevidstløst videre på de støvede skuldre af Freud og Marx, og ikke har hørt eller fattet en bjælde af de seneste 30 års gennembrud inden for psykologi, psykiatri og neurologi. Alle disse opdigtede dokumenter og fotos, strategisk anbragt i fortællingens flow, tilfører Du forsvinder det element, man herhenne om hjørnet på Københavns Universitet kalder for et metaplan. Altså en særlig platform gennem hele bogen, hvor læseren fra mere konkrete synsvinkler kan reflektere over romanens handling, personernes miljø og den gennemgående videnskabelige diskussion. Du forsvinder er svær at genrebestemme. En roman, javel, men hvilken slags? Kærlighedsroman, kriminalroman, filosofisk roman, psykologisk roman, neurologisk roman. Lidt af det hele, kan man vel sige. Og til med også et øjeblik, hvis vi et øjeblik tager de litteraturhistoriske briller på, en horrorroman. En fortælling om menneskets møde med det grufulde og forfærdelige, der spreder angst og uhygge i 3520 Farum. Da den succesfulde privatskoleleder Frederik Halling falder ud over afgrunden på Mallorca og viser sig at have en svulst i hjernen, der gennem en årrække, paradoksalt nok, har gjort ham til en kærlig, nærværende ægtemand og samtidig til en kynisk gambler i Steinbacher-klassen, åbner Jungersens roman sig som en Pandoras æske. Ud vælter det med dæmoni, psykopati, avanceret lægevidenskab, natur, der går amok, og personlighedsforandringer i en skala, man næsten skal tilbage til Dr. Jekyll and Mr. Hyde i 1886 for at finde magen til. Som Mia, Frederiks kone, spørger sig selv, da det går op for hende, at den mand, hun har været gift med i 20 år, er blottet for empati. Hvem fanden er han? Den fremmede mand, som har brudt ind i mit hus, som har brudt ind i min mands krop og hoved. Personlighedsforandringer knopskyder i den grad også mellem linjerne i Jungersens bog. Og ingen, slet ikke læseren, kan udelukke, at man selv bærer rundt på en flænge i hjernens orbitofrontale område. Og derfor, ligesom hver 8. dansker over 45 år, har en skade i hjernen uden at vide det. Skildringen af Frederik Halling. Ja, der bliver urolig, kunne jeg høre. Skildringen af Frederik Halling, som romanens alt overskyggende neurocase, der ruinerer både sin skole og familie, og et langt stykke af vejen hverken kan tage ansvar for sin handling eller føle dårlig samvittighed, er mesterlig. Og besnærende, lige så besnærende, er skildringen af hans kone Mia, romanens upålidelige jeg-fortæller, der ligesom sønnen Niklas og elskeren Bernhard viser sig at have et spirende anlæg for det, Jungersen et sted kalder for dobbelt eksponering af sig selv i to virkeligheder. Dermed er vi helt inde i romanens maskinrum, hvor spørgsmålene arbejder som hissige stempler. Hvem er os er ikke hjerneskade? Hvad er samvittighed? Kan et menneske tage ansvar for sine handlinger? Har vi overhovedet en fri vilje? Er mand og kvinde udelukkende i biologiens og naturens vold? En
for mig, og tror jeg også for mange andre, uforglemmelig scene i Du forsvinder, er en skildring af en drøm, som Mia har efter, i tiden efter sin families sociale og psykologiske derut. Drømmen former sig som en mystisk åbenbaring ved bredden af Farums sø, og den vise mand, Mia møder i drømmen, er hverken Gud, Jesus eller nogle disciple. Derimod en britisk Nobelpristager i fysik, der på den sandede sti nord for København giver Mia syndsforladelse og indviger hende til skønheden og sandheden i det ateistiske liv. Og det må I absolut høre, så nu læser jeg lidt op for, fra Du forsvinder. I det jeg knæler, hører jeg en stemme. Bulrende, tæt på og fra himlen. Den er som torden, og jeg kan ikke skelne, hvad den siger. Hvem er du? Er du Jesus? Spørger jeg. Jeg er ikke Jesus. Der findes ingen Jesus, Mia, siger stemmen. Er du Gud? Du ved vel, at Gud er en illusion i din hjernes præfrontale cortex. Men hvem er du så? Jeg er som dig. Jeg har ingen sjæl. Jeg er min hjerne. Og min hjerne er en labyrint af fedt og synapser. Jeg tør åbne mine øjne et kort øjeblik til to sprækker, og i lyshavet ser jeg en glatbarberet, gråhåret mand med rundt hoved og briller med et alt for stort stel, som det var på mode i 1970'erne. Jeg genkender ham. Det er Peter Mansfield, fysikeren, der fik Nobelprisen for at udvikle MRI-scanningsteknikken. Han står ganske tæt på mig i sandet, og fra ham stråler et lys så stærkt, som er det himlen selv, der har åbnet sig. Jeg må presse mine øjne i igen, hvis jeg ikke skal blive blind. Nu ved jeg, at jeg drømmer, siger jeg højt frem for mig. Tro, hvad du vil, svarer Peter Mansfield. Men hold kun fast i det, hvis du kan bevise det. Empiri er den eneste vej til sandheden. Hvad ved du mig? Hvorfor er du kommet til mig? Jeg er kommet for at fortælle dig, at du er omfattet af naturvidenskabens nåde. Dette er ikke en drøm, Mia. Det er en nådegave. Alle dine synder og al din synd er taget fra dig. Jamen, jeg svigter min syge mand. Jeg går i seng med hans advokat. Du kan ikke gøre for det. Hvis du har gjort det, er det naturens vilje. Du er kun atomer i bevægelse. Du kan hvile nu, mit barn. Du er uden skyld. Naturen bærer din skyld for dig. Er der virkelig ikke noget højere end naturlovene, gentager læseren for sig selv, vender romansiden og kigger pludselig på et gammelt italiensk kovertryk fra middelalderen af en religiøs åbenbaring, som Jungersen har anbragt lige efter Mias drøm om Peter Mansfield. Vel er der så noget, der er højere end naturlovene. Kunst, for eksempel. Prægtige billeder, fed musik, dans og bøger, der som Christian Jungersens Du forsvinder, formår at tale til hjernen, til kroppen og til den lille magiske femøre af fantasi og forestillingskraft dybt inde i mennesket, som vi i mangel af bedre ord kalder for sjælen. En psykisk ubekendt, som selv den skarpeste MRI-scanner aldrig kommer ind til. Påstår jeg. En af de mange begejstrede læsere af en dansk roman, der tør tage fat i nuet ud fra både humanistiske og naturvidenskabelige vinkler, og røre en fiktion sammen, hvor man som læser undervejs tager sig til frontallapperne, forsigtigt følende og konstant udfordres af stemmer, der rækker vidt og bredt. Lige fra verdens førende neurofysiologer til Nick og Jay. Damn, det er hot! Så vidt spænder Du forsvinder, og så meget våger Christian Jungersen, en af de mest originale, nytænkende og ambitiøse samtidsforfattere, vi har i dagens Danmark. Hjertelig og fortjent tillykke med Læsernes Bogpris 2013.
Ja. Hold da op. En del af det at arbejde som romanforfatter, det er jo også at tænke over, hvad er egentlig kernen i et menneske? Hvad er kernen i os alle sammen? Hvad er kernen i lige præcis de personer, som jeg sidder her og skriver om? Det er jeg selvfølgelig også gået og grublet over. Og i den forbindelse har jeg selvfølgelig stillet mig selv spørgsmålet, hvad er kernen i mig? Og det har jeg prøvet for lang tid siden og flere gange og sådan at udgrunde. Og en af de gange, hvor jeg virkelig gik ind i det og sådan prøvede at åbne mig for, hvad der er kernen i mig selv, så jeg et billede for mig. Det var et parketgulv i et hus. Og som om jeg nærmest fløj hen over det parketgulv i sådan en halv meters højde. Og jeg tænkte, og jeg fik fornemmelsen af, at det er min kerne at flyve en halv meters højde hen over et parketgulv. Og jeg tænkte, hvad er det for noget underligt noget? Hvorfor det? Er det sådan en absurd svar på et eller andet? Indtil jeg kom til at tænke på, det er da et af mine første synsindtryk. Det er da mig, der som en lille tumling har løbet hen over gulvene. Og jeg har glemt, at jeg har gjort det, men selvfølgelig har jeg gjort det. Det synsindtryk må være noget, som ligger længst inde i mig på en eller anden måde. Andre synsindtryk, andre oplevelser er jo kommet til sidenhen selvfølgelig. Noget af det første, jeg kan huske, det var glæden ved, jeg blev passet af en dame, som havde en papegøje, og min mor siden fortalte mig, at det skete, da jeg var 2,5 år gammel. Det er utroligt, at det skulle kunne lade sig gøre. Men jeg kan også huske, at jeg løb hen til min far for at give ham et kram, og det, jeg omfavnede, var hans ben, altså hans lår, så jeg har ikke været særlig høj. Jeg kan huske, at jeg cyklede på vejene med mine venner og puttede sådan et spillekort ind, så det rørte ved egerne, for min cykel skulle lyde som en motorcykel. Så kan jeg også huske biblioteker. Jeg kan huske en ung alder at komme på biblioteket. Jeg kan huske at komme meget på biblioteket. Jeg var en af den slags børn, som slæbte bøger med hjem og hang på biblioteket og udmærket godt kendte bibliotekarerne. Og de af jer, som arbejder på et bibliotek, kender også sådan nogle børn, som nærmest tager flere bøger med hjem, end i hvert fald jeg kan læse som voksen. Og sådan et barn var jeg. Jeg ved, at der er nogen her i aften, som har været rigtig glade for at læse min bog og få en stor oplevelse ud af det. Det er jeg selvfølgelig stolt over og glad for. Jeg ved også, at der er en hel del herinde, som faktisk har ønsket, at en anden bog skulle vinde. Sådan må det jo være. Vi har jo alle sammen forskellige litterære smag, og der har været nomineret 10 bøger her. Og det, at der er en del af jer i publikum her, som faktisk har heppet på en anden bog og stemt på den, det synes jeg ikke er et problem. Jeg synes, det er en glæde ved litteraturen, ved bøger, at de bliver til i, på en måde i mødet med os. At hvis man taler med et andet menneske om en bog, så lærer man måske om bogen, men man lærer også meget om det andet menneske, og man lærer om sig selv, fordi bogen bliver fremkaldt i mødet med læseren. Sådan skal det nødvendigvis være.
til det af jer herinde, som egentlig har holdt med en helt anden bog, vil jeg sige to ting. For det første vil jeg sige, at jeg har egentlig aldrig nogensinde blevet sur på en kritiker udelukkende, fordi han eller hun ikke har kunnet lide min bog. Jeg har heller aldrig været sur på en god ven, eller en dårlig ven, eller nogen. Det er jeg ikke. Og hvis jeg møder nogen af jer her ved baren senere på aften, og I fortæller mig, at faktisk har I og hele jeres familie stemt på Jakob Martin Strid, så er det okay. Det er den ene ting. Den anden ting, jeg vil sige til jer, det er, at jeg har ikke nogen undskyldning for, at min bog er blevet sådan, som den er blevet. Altså, der er, de af jer, som ikke bryder jer om den, jeg har ikke noget at skyde skylden på. Rigtig meget af det, som vi læser i dag, og det er i aviserne og alle vejene, det er skrevet under deadline-pres. Det er skrevet af folk, som ikke kan yde deres bedste, fordi de skal nå noget. De er på en akkord af en slags. Det har jeg ikke været. Rigtig mange af de rigtig mange forfattere, de kan skyde skylden, de har måske, hvad ved jeg, en svær familiesituation, som distraherer dem. De har en redaktør, som har givet dem nogle håbløse råd, som de har lyttet til, eller de har en økonomi, som er præget af, at de har sat sig i hus og sommerhus og biler, de går og grubler over det. Det har jeg ikke. Jeg har ikke noget. Jeg har ikke noget som helst at skyde skylden på. Sådan som bogen er blevet, det er det bedste, jeg kan gøre. Og det gør jo. Det gør jo, at jeg er ret nøgen, når jeg står her. Det gør også, min arbejdsmåde gør jo også, at der går meget lang tid med hver bog. Altså, der er jo gået 8 år siden min forrige bog, Undtagelsen. Og der gik faktisk også 8 år mellem Undtagelsen at blive færdig med Krat. Det tog så noget tid at få Krat antaget, så der gik kun 5 år med udgivelsen. Men 8 år, det er altså meget lang tid af et liv. Hvis jeg ser frem i mit liv, hvor mange bøger har jeg så egentlig tilbage? Altså, hvis jeg er heldig, måske 3. Måske slet ikke nogen. Det er ikke til at vide. Det betyder, at jeg tænker, at hvis ikke, at jeg, altså jeg skal også sige, at de 3 bøger, som der måske bliver i stand til at skrive, bliver de lige så gode som denne her? Det er jo ikke til at sige. Altså, hvad er mine chancer egentlig for at have fået læsernes bogpris, hvis ikke jeg fik den i aften? Ikke særlig gode for at sige det lige ud. Det tror jeg ikke. Hvis ikke jeg havde fået denne her bog i aften, så ville det være en af mine måske 0-3 bøger. Og for at skrive en bog, der rammer læserne på den måde, som Du Forsvinder har ramt læserne, der kræver selvfølgelig, at man arbejder med det, der kræver en eller anden form for talent. Men det kræver altså også et held. Det kræver, at de enorme mængder af brikker, man sidder og fifler med, at de falder ud på den rigtige måde. Det kræver, at fortællingen løfter sig ud over det, man egentlig havde regnet med. Det held har jeg haft. Det påskynder jeg. Det er jeg glad for. Jeg kan ikke regne med, at jeg får det held igen. Det har jeg vidst med den her pris. Jeg har vidst, at det er nu, eller sandsynligvis ikke. Og så har jeg simpelthen fået den. Altså det er jo, så har bibliotekerne og Berlingske har indstillet mig imod, at altså, jeg sidder 10 bøger, og der er masser af gode bøger. Man har valgt min bog ud, blandt en af de 10. Og derefter har læserne stemt på, Du Forsvinder, som den, der skulle vinde, ud af de 10. Det er meget stort for mig. Jeg løber hen over gulvet, en halv meters højde. Jeg glæder mig til at kramme min fars ben. Jeg sætter et spillekort ind i cyklen, for den skal lyde som en motorcykel. Jeg kommer på biblioteket. Jeg går på biblioteket igen og biblioteket igen mange gange. Jeg står her, jeg er nu, lige her i aften. Tak.